venner. Nu vil jeg lige vise jer sådan en sjov lille snack her. Det her, det er noget, der hedder shufa. Shufa-nødder. De har lagt det blød. De har lagt det blød i ja, minimum 24 timer. Op til 72 timer kan de ligge blød. Du skal bare huske at skifte vandet hver dag. Altså hver 24. time skal du lige huske at skifte vandet. Hælde noget nyt koldt vand på. Det er jordmandler. Helt nøjagtigt. Det er en nød. Og den er, hvad hedder det, rig på kostfiber og protein og kalium og magnesium. Og det er sådan en lækker lille mineralnød, som normalt er alt for hård at spise. De er faktisk så hårde, at du kan slet ikke spise dem, hvis ikke du lægger dem i blød. Du kan købe dem i helsebutikker. Det er sådan en sjov lille ting her. Det her det er bare en lynhurtig opskrift. Og det er simpelthen bare for at vise, jeg synes simpelthen, det er så sjovt, og jeg bruger dem selv som snacks rigtig tit. De er som sagt blødt op i vand i et par dage, minimum 24 timer. Så her, mens de stadigvæk er lidt våde, du har bare lige sigtet vandet fra, så har du lidt rollakridspulver, som du sådan jævnt lige fordeler ud over dem. Og så har du lidt, jeg vil skyde på en teske af hver til sådan et par hundrede gram her. Og så tager jeg lidt palmesukker og drysser på. Så har vi sådan en lækker masse her, fyldt med rollakridspulver. Og man behøver ikke at putte fedtstof på, for at få det til at sidde fast. Fordi de bliver ved med at være våde i et stykke tid. De har jo suget noget vand, så de bliver ved med at være våde i et stykke tid. Og så rører man lige lidt rundt i det. Rollakridspulver og palmesukker. Det er sådan set det eneste. Bum. Se, en lækker snack. Det her, det bliver jeg simpelthen nødt til at prøve. Det er fuldstændig ligesom at spise en pinokkikugle. Nej, jeg bliver overrasket hver gang. Det er simpelthen fascinerende. Fuldstændig samme konsistens som pinokkikugle. Smager sød, lækker lakrids. Selve shufa nøden er faktisk temmelig neutral i smagen. Så det er mere den her crunchy konsistens. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det. Det er lidt ligesom en pinokkikugle eller noget slik, som man kender. Og det tager lige lidt tid at få den tykket af munden, så det er ikke sådan noget, man bare kaster i hovedet. Det er sådan en skål her, man godt kunne få til at række hele aftenen. Super venner, det var lige en lynhurtig sjov sliksnack, som er monstersund. Hej hej.